Hej. Hej. Hej med jer. Hej. YouTube. Vi hedder Kasper og Rasmus. Ja, det gør vi. Ja. Det gør vi. Hey, vent på mig. Jeg var lige bag dig. Nå, lad os hoppe noget træ. Ja, ja. Let's go. Vi er nye på YouTube. Ja. Endelig får vi en episode af virker. Vi har prøvet det et par gange, og Det var crap. vi kunne ikke høre Det er Rasmus. fordi det er bandicamp, og det kan man åbenbart kun med LAN, så det må være crap. Ja. Så jeg skal ikke forvente, at der er så mange episoder på vores channel, fordi det er bandicamp, og så skal vi være LAN hele tiden, så skal vi over ved Kasper hele tiden, og også selvom vi går i samme klasse, og Det kan godt være, at der ikke kommer særlig mange episoder. Og vi heller ikke... Vi håber på, at vi kan blive til noget stort en dag. ja, det kan vi kun ved hjælp af jer. Æble. Jeg kan også godt have det æble. Helt ærligt. Jeg er så glad for, at vi endelig, at den her episode nok virker. Ja, det skal den gøre. Det skal den gøre. Jeg fik mit æble. La la la. Gav. Lav lige crafting table. Og æble. bare lige for at sige det, jeg er derude, vi spiller med den der, hvad hedder testepakningen nu, Kaja? Fateful. Fateful, ja. Der kommer et link i beskrivelsen. Ja, det gør der. Ja, så er der sikkert også nogle links på nogle af Brians videoer. Hvor det er, han skriver, hvad den hedder, og så siger han bare, at man skal blive blødt. Så kan jeg... Helt ærligt. Jeg har lavet det. Så har vi 2. Okay, så... Kæmper. 1 til hver. Vi skal lige have en træøkse af det. Nu går lige ud og hugger noget med træ. Så ja, vi er nye på YouTube. Yay! Ja, det er vi nemlig. Vi begyndte... vi lavede så den her kanal Just Do Guys for... Et par uger siden? Ja, det er ikke 3 uger siden egentlig. Det kan godt være, jeg aner det faktisk ikke. Jeg mener, det var i starten af marts. Jeg tror, det var 2. marts, vi begyndte det. Jeg lavede kanalen. Jeg kan godt huske, vi snakkede om navnet i frikvarter. Ja. Det var godt. Det var mig, der fandt på det. Og oprindeligt var det meningen, at vi ville have Just Two Boys, men altså... Guys er bedre. Guys er lidt bedre. Okay, og så glemte vi også lige DK. Der er også DK i vores navn. XP, hvorfor? I don't know. Nå ja, vi havde også lige et par problemer med monster. Ja, de spawnede også, selvom det kun lige var dag, så var der under verden. Nå, kommer. Let's kill some piggies! Det kan du gøre, jeg får mere træ. Vi skal ned i en grotte. Kammer, vi skal lige have ordentlige ressourcer med. Det her, det er vi skal finde en ordentlig grotte. Det er ellers et fedt sted, det her. Ja, nice. Så. Og jeg har 2 æbler. Woohoo! Snu, jeg har 3 pork chops. Der ikke er stegte. Oh my god. Hvad? Der hvor vi spawnede, Kammer, der var rimelig mange dyr. Ja. Og det er fuldstændig tilfældigt tit. Vi kan skrive... Når vi er ved at være færdige, så kan vi lægge et link eller sådan. Eller skrive Kasper, vi er lige begyndt. Jamen måske, siger jeg jo. Hvis vi husker det. Hvis vi husker det. Så I må ikke hate. I må ikke hate. Nej. Ingen hate. Vi hader hate. Aldrig hate. Det er nok værre noget. Jeg hader hate. Men han hader ikke jer, hvis I ikke hater. Men han kan ikke lide hate. Han er ked af over, hvis han får hate. Han begynder at grave. Han begynder at grave, hvis han får hate. Fordi jeg hatede ham i, at han hader at få hate. Ja. Kan du være noget? Okay, vi skal lave nogle pickaxes, så skal vi ned. Jeg har en pickaxe. Okay, jeg skal lave en pickaxe. Jeg har fuld wooden tools. Woo! Ja, lad os gå ned og mine noget. Det er gravel, der er deroppe. Der er også sten her. Lad os mine sten. Nej, vi skal mine noget sten. Hey, kan jeg huske, at vi egentlig ikke lave et hus inde i den her store...
Jo. Heroppe på bjerget, eller? Hey, er det ikke en grotte? Nej, jeg tror bare, det er en lysbok. Ja, Det er en lysbok. eller er det? Det er en lysbok, jeg har været derovre, Kjell. Så ja. Men den går da lidt ind. Men altså, jeg er ude på YouTube. Hvor skal vi bygge vores hus? Her? Skal vi bygge det her? Eller bare hvilket landskab, vi skal bygge det i? Ja, bare landskab. Ja, bare nævn hvilket landskab det er, vi skal bygge stadig, så bygger vi det der. Efter flertallets mening. Så selvfølgelig ikke efter en persons mening. Nej. Det bliver for mange hus. Nå. Hvad skal vi snakke om? Jeg ved det ikke. Vi kan snakke om... ja, vi kan spørge dem ud, som dem, der ser den her video, om de har deres egen YouTube-kanal. Så vil vi nok godt tjekke Som også laver videoer på. Som de også laver videoer på. Ja. Grotte. Død. Eller... Skal vi ned og mine et kammer, eller hvad? Jeg skaffer lige... der er kulkammer. Kul. Det havde jeg ikke lagt mærke til. Hvad er min brightness egentlig på? Okay, helt fint. Fordi jeg kan ikke rigtig se særlig meget i mørke, så... Jeg har 12 farver nu. Jeg håber, at I godt kan se noget. Hey, Rally, der er altså masser af kul. Ja. Du skal bare lige lave Har du crafting table? Nej, men jeg har masser af træ. Det har jeg jo. Og vi skal også lige lave noget, så der vi kan forstække vores popchops. Altså en ovn. Ja, en hønes. Hvad man vil kalde den? Jeg vil kalde den en phoenix. Phoenix? Nej. Furnace. Sådan der. Okay. For jeg skal lige have en stenpickaxe. Eller en kobbelsten pickaxe. Kobbelsten. Haha. Jeg er en kobbelsten pickaxe. Det er ikke en stone pickaxe. Det er en cobblestone Sten. Nej, det er en kobbelsten. Det er egentlig, det er mærkeligt, at det hedder en stone pickaxe. Det bør jo hedde en cobblestone pickaxe, fordi man laver det ud af cobblestone. Det er meget forvirrende. Det ved vi godt. Men måske kan man også lave det ud af stone. Det kan man ikke, Kapper. Det har jeg forsøgt på min tænke. Biff. Nå, jeg kommer op i en grotte lige nu. Kapper, vi Eller skal have vores porkchop med. Jeg har bare gået på eventyr. Mere kul. Vent lidt. Det var lidt. Ja. Hvad spiller jeg egentlig på? Easy, godt. Vi er lidt nogle easy-maner. Easy-maner. Ha, ha. Fordi vi spiller på easy, så er vi easy-maner. Haha. Easy-maner. Normalianer. Er det, vi skal spille på? Jeg har fundet edderkoppen. Dræb den, Kapper. Kapper, den går jo efter dig. Kapper, der er jern hernede. Der er også kul. Okay, jeg kommer. Der er jern her. Man kan gå længere nu. Ja, skal vi ikke? Okay, Kapper, vi skal huske, vi ikke må glemme vores popchops. Går du op og henter dem? Det er hurtigt, vi kan få os en ny pickaxe. Jeg har næsten ikke brugt min sten pickaxe. Okay, jeg har lidt. Du har lidt. Jeg har brugt den lidt. Det gør heller ikke noget. Yeah, det er meningen, vi skal bruge den. Der var tomt. Hvem har placeret det kobbelsten? Det er mig. Ja, det ved jeg. Jeg skal ned på eventyr. Kapper, du får lige halvdelen af min popchops. Okay, det er ved at blive nat. Skal vi prøve at grave os ned? Ja, lad os grave os ind i en lille hule. Og så Kapper, hvor lang tid er der gået? 9 minutter. Vi bliver nødt til at stoppe. Det bliver nogle meget korte episoder. Ja. Det er også fordi, vi er nye på YouTube. Kapper, kom ind der. Vi ses. Hej. Nej, kom ind. Nå. Stop lige. Men vi stopper. Hej.